the movie, you know? Which movie? Football movie. The football movie? Football movie. What football are you talking about? Hooligans movie. Are you also watching football, Schwenne? Fuck him. Yeah, but why don't we just watch the movie, you know? Which one? Okay, let's do it! Yeah! You look at his haircut, man! Oh. But they're very expensive in Germany. And this haircut over there is very impressive. Hast du Mayo? Birthday baby, hast what's du Mayo? Up? Up and up, up. Have you seen it, Andres? What? Taken 5? Ja. Jeg har syndet. Nia har syndet. Nej, mad med mere hedder det, men det lyder fuldstændig som om, han siger mad med mere. Der står REC. Det betyder record. Det gør der ikke. Du kan bare slå den der... Hvorfor er der ikke lys på? Vent, vent. Det er meget sjovt, det der. Jeg troede, det kunne være en helt utrolig god nyhedsoplæsning. Jamen det er du da, det ved man også godt. Jeg har ikke set, at vi lavede i går. Eller... Okay. Må jeg prøve, må jeg prøve at dyppe bare den lille der? Ja. Hvor mange ud af 6 pile? Ja. Ej, jeg vil sige 2. Hvorfor? Ja, den var ikke helt spot. Bare flyver i. Nå ja. Hvorfor ikke flere pile end Happy Day? Jeg er bange for, at jeg kommer til at glemme Viborg, når jeg engang flytter væk. Ja. Det er, at du aldrig kommer hertil igen. Åh, ja. This guy, you knocked on my door, eller? I was like, oh, wait a second, man, open the door. Sorry, sir, I just have to do some smoke. Sir, what the fuck was? He's not going to make a rap straight from Iceland. He's working. Yo, what's up, what's up, what's up, what niggas in my... Yeah, we got MC Iceland. Yeah. No. Jeg skal ikke lave noget surf, fordi at... Fordi hvad? Fordi at det gjorde jeg sidste uge. Skal du med at se film i dag? Yeah. Pas om other ideas. Plain fields. Men det er sådan en ildring, sådan en ring med ildring. Åh, hvad? Og så er det sådan en lille hamster. Nå, altså, hold han! Ja, ja, ja! Hvad? Ja, ja. Hvor Hold op med det der. Skal jeg tage en Hvad er det, den sover?
Det er risengrød. Ja. Nej. Jo. Hvad er I blevet færdig med din action? Ja, det var kun 4 minutter eller sådan noget. Hello, I am the odd stalker. I stalk people. Hi baby, what are you doing? I'm a stalker. Koncentrere. Oh, you won, Stefan? Of course. Come on, Martin. Elisabeth, jeg tror, den lille vask er stoppet til. Ja. Virkelig? Mug dernede. Åh, mand. Den fede små øer. Woohoo. Men jeg synes ikke rigtig, at hele bordet bliver taget af. Nej, fordi... Hvad? Skal vi tage dem nu? Ja, ja. Båndet kører. Så. Skal vi gå for like en... Hej, Lili. For helvede. You go, girl. Come on. Med en enkelt telefon. Hey, Rasmus. Så de har fødselsdag eller sådan. Du er bare crazy. Jeg ser også. Nå ja, der var sgu da en, der holdt to breve på, men det garanterede. Sådan noget som hår, det er jo... Der er ikke nogen struktur over håret. Men du kan stadig konstruere det. Der er stadig flader. Welcome to the world of tomorrow. Føj for helvede, den der gud der, ikke? Hvor vi lavede fisk i sidste uge, ikke? Den er ikke min bedste, så den stinker bare af råden fisk. Yeah. Det var så... Det ligner, du har pært af Ulrik. Ej, det var ikke en fisk, var det ikke? Ja! Hvad? Mig? Uha! It's so cool. And my sketching, it's very experimental. I'm using different sketch types. I have very quick sketches. I have different kind of exaggeration levels. You little poor creature next to me. Jeg synes, det er så genialis. Hvad er det snart om? Godfader. Yeah! Yes! Når man ser etteren, så man forstår ikke rigtig starten af filmen. Det er ligesom ikke meningen, at det er Michael, der skal overtage. Han er den anderledes søn, ikke? Han kører op i bil, og så betaler han. Og så ham der, tolleren der, han taber pengene og bukker sig ned, og så kommer der bare 5 mænd op med Tommy Guns. Ja. Jeg tuder, at Disney er en lille havfru, men altså... Det var Ariel, hun bliver til... Jeg har ikke set den, jeg kan ikke. Jeg skal ud og bajse. Det er virkelig det, jeg mener. Jamen, han er min hovedrolle jo. Then you have something else you want to change. No, I've missed that.